Velkommen til Kulturmagasinet, og vi har den samme gæst i studiet, som vi havde i sidste uges Kulturmagasin. Det er Anette Bøtter, som kommer fra Tåsinge. Velkommen tilbage, Anette. Tak. Og vi snakkede meget om, dit kunstnerliv. Lad os lige repetere en lille smule. Du var jo faktisk allerede kunstner, da du var en lille pige, da du levede din barndom på Tåsinge. Ja, det er rigtigt. Jeg tegnede lige siden jeg kunne holde en blyant i hånden. Og der var ikke et stykke rent papir, man kunne skrive på i vores hus, for det havde jeg tegnet på i forvejen. Så. Men når man er lille pige eller lille dreng, så er det vel, man tegner de samme og de samme og de samme ting. Det var der måske ikke med dig? Jeg tegnede mennesker, fordi jeg var optaget af mennesker. Og jeg begyndte allerede meget tidligt at lægge mærke til, hvordan mennesker ser ud, og deres anatomi, og også, men også det eventyrlige havfruer og havmænd, og sådan noget var jeg optaget af. Men de var altid meget, meget sådan naturalistiske og fulde af detaljer. Og det er jo faktisk noget, du den dag i dag bruger, efter du har været kunstner i mange år. Ja, ja, det er rigtigt. Altså det er at iagttage den menneskelige krop, det er at prøve at fange det liv, der er i bevægelsen. Det fascinerer mig dybt, og det er det, jeg hele tiden vender tilbage til. Jeg har også prøvet at male abstrakt, men der kommer hele tiden en krop ind i billedet. Ja. Lå det så i luften, at du var meget kreativ pige og dygtig til at tegne, at du så skulle være kunstner, sådan da du blev teenager, og du skulle til at tænke på at skulle have en uddannelse? Ja, det lå i luften på den måde, at der var forskellige lærere, der sagde til mine forældre, at de syntes, jeg skulle på Kunstakademiet, og jeg var også henne hos en lokal kunstner, Jørgen sådan Vindeby, med mine ting, sådan, for at han kunne se det. Og ja, så jeg fik meget anerkendelse, men det var ikke det, som mine forældre mente, jeg skulle. Jeg skulle bruge mine boglige evner, så jeg kom på universitetet og læste. Ja. Dansk og engelsk, ja. Ja. Kunne du det bruge det så noget? Det er jo ikke særlig kreativt, vel, at gå på et universitet? Nej, altså, det er jo dybt akademisk, men det, der er i litteraturen, når man studerer dansk og engelsk og læser litteraturen, det er jo selvfølgelig fuld af liv og kreativitet og livsforståelse, så det har jo det har da været min meget store interesse, og jeg har haft masser ud af det. Ja. Men der var ikke tid til kunsten dengang. Det var der ikke. Jeg havde også to børn sammen med min mand. Ja, men der blev jo lidt mere tid, da du var 25 år og netop lige sluttede som lærer på den frie lærerskole i Aalrup, hvor der har været 25 år. Ja. Sammen med det job, så havde du vel også tid til at udøve din kunst? Ja, det har jeg haft. Jeg har også haft meget travlt hele tiden. Vi fik også lige en efternøler, da jeg var 41 år, så der var nok at se til. Men lærerskolejobbet på den frie lærerskole har på ingen måde været en modsætning til min kunst. Jeg har hele tiden kunne bruge kreativiteten og den livsudfoldelse, der er på lærerskolen, som jeg synes er helt fantastisk. Ja. Fællesskab og demokrati og kreativitet, det har jeg da også haft glæde af i forhold til mit kunstneriske liv, og omvendt har jeg da også påvirket min undervisning, eller lagt det ind i min undervisning og arbejdet med kreativiteten. Og hvordan er det så nu? Nu er du stoppet efter 25 år som lærer der. Så skal du vel til at være nu fuldtidskunstner? Ja, det skal jeg. Og det bliver nok fuldtid. Det er ikke kun sådan bare lidt ind imellem. Jeg har mange bestillingsopgaver, jeg har nok at se til. Ja. Og nogle af dem er større arbejder, og nogle af dem er mindre. Men der er hele tiden gang i penslerne, så det bliver på fuld tid. Ja. Men udover at du har været lærer på den frie lærerskole, og du har været kunstner, så har du også været med i mange fælles aktiviteter, sådan både til glæde og gavn for dig selv, og også for andre kunstnere. Det er forskellige netværk, du har været i. Ja, forskellige netværk har været Tøsingerne, som er en kunstnergruppe, der har udstillet gennem 20 år i Sognehuset hver sommer i Tronse på Tøsinge, hvor der har kommet mange turister og sejlere forbi og set, hvad er det, kunstnerne på Tøsinge, de kan præstere. Og så er der åbne atelierdøre, som jeg har været med til at starte i starten af, ja, det er så også en del år siden, det er måske snart 10 år siden,
hvor man kan komme og se kunstnerne arbejde i deres eget atelier og se kunsten på Tåsinge den tredje weekend i november hvert år. Og så er jeg medlem af Kroki Danmark, som er et landsdækkende netværk af krokikunstnere og modeller. Og kroki-tegning eller maleri, det er jo tegning efter nøgenmodel. Og det er her, at man kan bestille firma-events og forskellige arrangementer. Jeg har en samarbejdskollega, der hedder Jens Kok, som vi tager begge to ud og laver en sjov og underholdende og lærerig kroki-event. Ja. Ja. Så skal vi også snakke lidt om, hvor du er henne. Altså, du har jo holdt til på Tåsinge, du har haft Galleri Storm, ja. Og du har både et showroom på Tåsinge, og så har du et atelier i Svendborg. Kan du fortælle lidt om det? Ja, på Galleri Storm startede jeg i 2006, nede i Tronse på Tåsinge, og det var mit både værksted, åbne værksted, hvor man kunne se mig arbejde på stedet, og jeg udstillede mine egne og andres billeder. Da det så lukkede, eller det blev solgt huset, så flyttede jeg mine ting hjem til badstuen, hvor jeg bor, og havde i starten atelier der. Nu er det mere et showroom for mine billeder. Nu har jeg verdens bedste atelier i Vestergade i Svendborg, i det, der hedder Kunstværket, hvor jeg har det øverste atelier med ovenlys. Og der arbejder jeg med min kunst, og der holder jeg og min kollega Jens Kok og andre i huset også krokikurser og kurser i maleri og så videre. Men er det ikke lidt svært som kunstner at have et atelier i Svendborg og så have et showroom i Tronse? Jo, på en måde, på den anden side nej, fordi at Tronse, det er så velbesøgt om sommeren af turister, og mine billeder hænger nede på Hotel Tronse, så det er nogle gange meget en fin lille tur at gå op og se min kunst i badstuen, så det er der en fordel i, men der er jo også en fordel i at have det hele samlet, så jeg skal lige overveje, hvordan det bliver i fremtiden. Ja. Du har taget nogle billeder med? Ja. Og dem skal vi selvfølgelig snakke lidt om, og vi kan jo snakke om det første billede, vi har her, ja. Som jeg prøver skal billede skal finde et kamera. Ja. Og er det ikke det, vi kalder for kroki? Jo, det er det. Det er tegning, maleri i flydende akryl af et par, som man kan se, og det er et par, der har siddet modeller for mig. Det, jeg har været optaget af, det er de linjer, der ligger i kroppenes forløb. Altså op fra hagen, ned over brystet, ned over kroppen og hen ad låret. Altså det der meget, meget smukke linjeforløb. Og hengivelsen hos hende i det tilbagelænede hoved og hans styrke og kraft i skuldrene. Det er sådan nogle ting, der jeg synes er både fuld af dynamik og poesi. Og det er det, jeg gerne vil fange. Og det fanger jeg så i en flydende akryl stil, som er faktisk ligesom akvarel med samme teknikker, vådt i vådt. Det vil sige, at jeg lægger en farve på. Jeg først starter jeg faktisk med at splashe farve på selve akvarelpapiret, så der er en baggrund. Og så kommer motivet på, hvor jeg arbejder med farverne, mens de er våde, så de flyder lidt ind i hinanden. Og så tegnetus til sidst, som ikke må flyde for meget ud. Det er blandt andet det sorte, ikke? Det er det sorte, ja. Det er sådan lige for at styrke oplevelsen af den bevægelse, jeg godt vil have, man skal have for øje på. Flyende akryl, kan du ikke prøve at forklare det? Jo, altså mange kender jo akrylmaling som noget, man bruger, når man maler på lærred. Det er jo sådan en fast form. Det her, det minder mere om akvarel, altså det er noget, man får i sådan nogle store flasker her, som kan fortyndes med vand. Og det er transparent, det vil sige, at det hvide papir skinner egentlig igennem på farven, så det lægger sig ikke som sådan en hinde hen over papiret, og jeg kan heller ikke rette på det. Altså det er enten eller. Jeg kan ikke male det over.
Nej. Det kan jeg ikke. Ja. Og så har du et andet billede. Ja, det, er, det har jeg. Det ligner sådan lidt tango, tror jeg. Det er tango, ja. Og det her tango-billede her, det er et eksempel på noget, jeg er begyndt rigtig meget på. Nemlig at male dans, hvor jeg tager ud til de steder, hvor der er dansearrangementer. Altså her på Sydfyn har vi en meget aktiv tangoforening. Og der har været arrangementer nede på Bølgen og på i Guldsalen i Borgerforeningen. Der tager jeg ud og laver skitser. Og det gør jeg også sammen med min samarbejdspartner, som jeg har nævnt, Jens Kok, som også maler dans- og bevægelsesbilleder. Og så sidder vi der på stedet og fanger det ind, og så når jeg kommer hjem, så laver jeg måske et færdigt billede som det her. Og der er jo, jamen altså, jeg er helt vildt optaget af tangoen. Den er så passioneret og så fantastisk at male. Og det er jo også kropsbevægelse, tango og to kroppe, der er tæt. Det er det, det er det, der er. Det, jeg kan også lige så godt sige, at det er svært. Normalt. Fordi hvis ikke der er den spændthed i det her billede, som er fra fingerspids og ned til tåspids og i øjenkontakten. Hvis ikke der er det, så er det ikke en tango. Så derfor er det, som man ikke så lige til, selvom det ser lige til ud. Når jeg sidder og maler, så arbejder jeg til tango-musik. Så jeg sidder virkelig ikke stille. Altså, jeg sidder nærmest og danser tango med penslen. Så. Men altså, når du er ude og tegne sådan en par, der danser tango, er det så blyant-tegning, og så går du hjem og gør det færdigt? Det kan være kul, mest kul. Men også måske enkelte farver, flydende akryl, jeg arbejder med lige på stedet. Og jeg kan vise dig et par billeder af flamingodans, som er malet lige på stedet. Ja. Altså ikke efter bearbejdet. Og dem har jeg her. De her billeder, de er malet lige på stedet i Sevilla, hvor jeg har været et par gange og malet... Og malede flamenco-dansere, mens de dansede på scenen. Så det der er ikke efterbearbejdet. Jeg har siddet med mit bræt med tegnetusch og så flydende akryl, kun en rød farve. Og så har jeg malet det lige på stedet og mærket guldstøvet virvle op, og folk sidde og klappe og råbe, hola! og så har jeg fået produceret nogle billeder sådan der. Og det er jeg virkelig optaget af. Det er så flot at være på flamingoscenerne. Tager man så til Spanien for at få inspirationen? Ja. Jeg valgte til min sidste runde fødselsdag at ønske mig penge til en kunstrejse. Den gik simpelthen til Sevilla sammen med min kunstnerveninde Helle Bertram, hvor vi var på ved scenerne og oplevede fantastisk dans. Udfolde sig. Og Annette, fra de her små danseoptrin fra Spanien, så skal vi over til et lidt større billede, og det har jo egentlig også noget med sport at gøre. Det er vist mountainbike. Hvorfor? Jeg er vildt fascineret af at se en mountainbike-rytter i aktion, og jeg har virkelig adgang til det. Min mand, han er ivrig mountainbiker og sporbygger. Vi har jo et af de bedste spor på i landet, skovhuggeren ude i ude ved Ollerup og Hvidkilde derude. Og der har jeg iagttaget det. Jeg har også selv en mountainbike, men laver ikke sådan noget der. Synes jeg spændende, det er hvordan at sådan en cykel den faktisk arter sig i sådan et spring. Som ham der foretager, og den dynamik, han har i sin krop. Og det har jeg bare iagttaget, og ja, så har jeg jo set på nogle fotos her, har jeg set på et billede af verdensmesteren Nino Schurter, og så, ja, det er min passion lige nu,
Så har jeg lavet den der splash-baggrund, og så det nøjagtige i hjulene. Og så hvis hjulene ikke ligger rigtigt, så er det ikke et mountainbike-billede. Så det er kunsten, altså at lave det tilfældige, det vilde, samtidig med det styrede. Det er både styret og vildt på en gang. Du har lidt større billede. Ja. Det er det samme emne, det er også mountainbike. Det er det. Men det er vel et lidt anderledes billede. Det er det. Det er et eksempel på et maleri af akryl på lærred. Og her har jeg arbejdet med en baggrund, hvor jeg har arbejdet med kul, som grillkul faktisk, som er kørt gennem en kaffekværn. Så det er simpelthen den der meget, meget rå baggrund, man kan se det sorte. Og så akrylfarver i sådan en splash-teknik på det her lærred. Og så personen her. Det er en lokal person, som er formand for skovhuggeren. Det er mountainbikespor, jeg lige har fortalt om. Ja. Det er Morten E. Så synes jeg, det er sjovt at male ham, fordi det er en dynamisk position, han indtager der. Det, vi talte om for lidt siden, det var flyende akryl. Det her er jo fast akryl. Ja. Hvad er forskellen at arbejde på med det ene eller det andet? Altså, det flydende akryl, det er mere intuitivt, og det er mere ustyrligt. Altså, jeg ved ikke, hvor jeg kommer hen med det. Her med det her, der kan jeg sige, at jeg vil gerne lysne det her lidt, så maler jeg det bare over med en lysere farve. Det kan jeg ikke med det andet. Det er enten eller. Ja. Ja. Og så har vi et stort billede, hvis du lige vil tage ud også. Og det er jo lidt anderledes igen. Ja, det er også akryl på lærredet, og det er sådan et eksempel på et parbillede, hvor jeg har startet med at lave en kultegning, og så synes jeg, at det var en smuk og så meget harmonisk form, de havde, da de indtog den her position. Og så har jeg arbejdet med en teknik, hvor jeg både sprayer lidt maling på og laver en baggrund, der går i dialog med selve positionen, eller den positur, de indtager. Det kan jeg også godt lide at arbejde med flyde, eller med fast akryl. Og det er uden modeller, eller med model? Det her er oprindeligt et par modeller, der har siddet sådan. Jeg har ikke malet det her billede på stedet, mens de var der, men jeg har taget skitsen af dem. Jeg maler jo par, som måske bestiller et billede af sig selv, frem for at gå til en fotograf, så synes de, at de vil gerne have kunstnerisk udtryk. Hvor lang tid har du om at lave sådan et billede? Ja, det er lidt svært at sige, fordi jeg kan virkelig godt gå til og fra nogle gange, ikke også? Og det er ikke sådan noget, jeg bare lige laver på én gang, så står det måske i en uge, og så kigger jeg på det igen. Og så tænker du og tænker? Ja, det gør jeg faktisk. Og sover ikke om natten? Ja, ja nej, jamen, det er nemlig rigtigt. Jeg drømmer om det om natten. Lige for tiden drømmer jeg om mountainbikes. Jeg ser cykler overalt. Det. Hvor er de svære passager sådan en tilblivelse af det billede der? Jeg synes, at det svære i det her, hvis man kan sige noget er svært, så er det måske at få baggrund og motiv til at forene sig, så man ikke sådan ligesom bare tegner oven på baggrunden, kan man sige. Og det har jeg forsøgt at gøre her, med den her teknik, hvor han er sådan mere dus i det hele. Ja. Men jeg har ingen besvær med at tegne, male den menneskelige anatomi, for den er jeg inde i, så jeg behøver ikke altid modeller. Det har der så været her. Jeg prøver at tage det store billede ned, og så har du noget akvarel liggende der, vi skal snakke lige kort om. Det har jeg. Det her det er et eksempel på et idrætsbillede. Jeg maler rigtig mange idrætsbilleder, hvor at jeg har haft et foto af en idrætsudøver, og så vil jeg jo godt have det her liv ind i billedet, så jeg har arbejdet med flydende akryl i akvarelteknik, og man kan se her hvordan at farven den sådan hvordan det løber ind i hinanden, men det må heller ikke løbe for meget. For så har han ikke længere den position. Altså, han skal ligesom være meget klar. Altså, der skal ikke være tvivl om bevægelsen. Men i kroppen er der jo masser af oplevelser med
med rytme og dynamik, som med det der flydende akryl og så også noget sort tegnetusch. Jeg kan huske, at da jeg gik i skole, der var jo malet vi med akvarel, og det var svært at styre, ja. Så løb det med vand og så videre. Hvad er teknikken? Teknikken, det er faktisk et godt spørgsmål. Det ligger bare i dine hænder. Bare, fordi det er tit, jeg starter med at vil have kontrollen. Jeg vil jo gerne have kontrol over, at man kan se, at han ligger sådan her på gulvet. I en bevægelse. Og så kan jeg godt være lidt forkrampet i de første forsøg. Det kan være, at jeg har lavet måske 10 billeder af den her position. Og så bliver jeg mere og mere fri i penslen. Og til sidst så bevæger den sig alene afsted i noget, jeg godt ved, hvad er, men ikke ved, hvor den falder ud. Ja. Det var nogle billeder. Vi skal også snakke om nogle store ting, du har lavet, blandt andet i Idrætscenteret i Svendborg og et par andre steder. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det var sidste år, forrige år, tror jeg det var i november. Jeg blev spurgt, om jeg ville male et maleri, som skulle hænge i Svendborg Idrætshal ude i forhallen, og som skulle vise noget af det idræt, der udfoldes inde i idrætshallen. Og det er rigtig meget boldspil, så jeg har lavet et stort maleri, hvor basketball, håndbold og tennis indgår. Og det hænger derude nu, og er sådan meget sådan ekspressivt, både i farver og i malestil. Ja. Så det var en dejlig opgave, spændende opgave at få. Og der er også noget, du har lavet noget, der er 44 meter langt, og hænger et sted ude i Aalrup. Ja. Ja, det hænger faktisk ikke, men det er i en gang, der findes mellem det, der hedder Østfløjen og Vestfløjen, hvor eleverne bor. En gang, der faktisk altid har været lidt kedelig at se på. Der har jeg malet idrætsudøvere i bevægelse. Det er en billedfrise på 44 meter. Det har jo taget flere år. Jeg vil dog sige, at det er også fordi, jeg har arbejdet på en fri lærerskole, og jeg ikke har kunnet arbejde med det hele tiden. Men sådan i sektioner har jeg arbejdet med det. Spring og rytmisk gymnastik og redskabsgymnastik og sådan noget. Og så har jeg været inde i idrætshallen og tage skitser, og så lavet den her billedfrise. Så. Du medvirker også i den her bog. Ja. Hvad er det for en bog? Det er en bog, som redaktøren af Kunstavisen her i Danmark, Tom Jørgensen, udgiver. Han udgiver faktisk sådan en hvert år, hvor han har sat sig for at finde nogle kunstnere, han synes er gode kunstnere. Ikke nødvendigvis uddannet på Kunstakademiet, men han synes, at der findes rigtig meget godt kunst i Danmark, som han godt vil vise. Og der blev jeg spurgt, om jeg havde lyst til at være med i den bog. Og det vil jeg jo naturligvis meget gerne. Så der blev skrevet, og jeg sendte billeder ind, og der kan man se, at der er sådan forskellige af mine stilarter, der bliver repræsenteret her. Og det er jo også den stilart, du er mest kendt for? Det er det. Det er helt sikkert. Så det var ligesom det, der kom med der. Det resulterer jo så i invitationer fra gallerier, når man kommer med i sådan en bog, så det er ja, fordi dejligt. Du udstiller vel meget? Ja. Er det rundt omkring i landet, og måske også uden for landets grænser? Jeg har endnu ikke udstillet uden for landets grænser, men kunne vel godt tænke mig det. På et tidspunkt, da jeg var i Sevilla, fik jeg besked om, at jeg var velkommen til at udstille i Sevilla et sted dernede. Det har vi så ikke fået fulgt op på af forskellige grunde jo. Men ellers udstiller jeg rundt om i landet mine malerier og min kunst. Her mod slutningen skal vi sådan snakke lidt om, du indledte den her udsendelse med at fortælle, at du er meget kreativ pige og tegne menneskekroppe, som du stadigvæk gør. Ja. Hvordan har sådan din kunst udviklet sig igennem de mange år, du har været kunstner? Den har udviklet sig fra, at
Jeg har været meget naturalistisk i min streg og i mit forsøg på sådan virkelig at indfange, hvordan ser en krop ud. Altså det har virkelig været studier i anatomi, kan man godt sige. Og sådan det nøjagtige og det, der ligner, og sådan, til at være en fri udfoldelse, hvor at, jeg ser på, hvad er det for et menneske, jeg har foran mig. Altså jeg synes jo, en krop er fuld af fortællinger. Og det er den fortælling, jeg ønsker at få frem i det liv, der er i sådan en krop. Det er jo vitalitet. Og den vitalitet, som en krop udtrykker, prøver jeg jo at indfange i min penselføring. Så jeg bliver mere og mere dristig. Og selvfølgelig også udvikler mig til at ture være det, kan man sige. Ikke? Så ja. Der er hele tiden ny inspiration, selvom man har tegne mange menneskekroppe, for eksempel. Ja, det er der hele tiden. Kan du forestille dig, hvilken retning du vil gå fremover? Jamen, det vil stadigvæk være med menneskets som motiv. Jeg har også prøvet at male abstrakt, men der kommer mennesker ind i billedet hele tiden. Der vil de gerne være. Det er dans, bevægelse, idræt. Det bliver dejligt at kunne tage ud på danseskoler og arbejde på stedet også, og lave nogle projekter. Jeg har lavet et i 2009, der hed Bodystorm i DGI-byen. Altså være ude og male på stedet, og så efterbearbejde det. Altså sanselighed, og vel også erotik, det er vel også det, du godt kan lide at arbejde i. Ja. Og arbejde med musik, ja. Samtidig med. Ja, det gør jeg også. Hvorfor? Musikken, den stimulerer jo også den energi, der er i et billede, så jeg starter tit med noget stille, lidt meditativt musik og en kop kaffe, meget sådan behersket. Så går det over til at blive lidt mere vildt, og til sidst bliver det virkelig vild musik. Jeg kan godt lide Amy Winehouse og Nick Cave, og så får jeg den der frigjorthed, som jeg mærker pludselig kommer, og så bliver jeg, altså fra at ville udtrykke noget bestemt, så bliver jeg fandenivoldsk. Og så tænker jeg også nogle gange, nu kan det også være lige meget. Og så kommer det gode billede. Sådan er det. Og som vi talte om for lidt siden, så har du jo været lærer på en fri lærerskole i Aalrup i 25 år, nu lige stoppet her den her sommer. Ja. Og skal ud og være fuldtidskunstner, så du skal jo også være meget produktiv i kommende mange år. Ja, det skal jeg. Jeg har tænkt at møde i mit atelier hver morgen, ligesom man gør, når man går på et alle mulige slags arbejde, sådan ved 8.30 tiden, og så arbejde i løbet af dagen, og så har jeg fri, når jeg har fri. Det er lidt en myte at tro, at en kunstner bare skal blive grebet af inspiration fra oven, og så kan man kun arbejde, når den kommer. Ej, det er hårdt arbejde, det er rugbrødsarbejde, det er at møde i sit atelier til tiden. Det er at sige, nu arbejder jeg. Det er ikke sikkert, at der sker så meget lige i starten, men det er, det kommer til en, når man skaber rummet omkring sig. Det er rigtig vigtigt at skabe det der rum, hvor man mærker, nu er jeg til stede her. Og det er den mest vidunderlige følelse. Så nu er jeg, hvor jeg skal være. Nu er jeg landet. Med disse flotte ord, så skal vi til at slutte udsendelsen. Anette, du skal have tusind tak, fordi du kigge forbi vores studier og alt vel med din kunst fremover. Tak for det. Og dermed nu er vi til vejs ende med Kulturmagasinet. Vi er klar med en ny gæst igen i næste uge i vores Kulturmagasin. Herfra siger vi tak for nu, kan I have det rigtig godt og på gensyn.